smukt er det, når 30-40 bevaringsværdige sejlskibe sejler rundt om Fyn fra by til by. Men hvorfor kigge på som tilskuer fra land, når du selv kan være en del af besætningen på dækket eller i rigningen? Alle kan være en del af Fyn Rundt for bevaringsværdige sejlskibe. Du behøver altså ikke vide noget om at sejle, når du går ombord. Vi skal nok lære dig det og sætte dig i sving med tovværk, bomme og sejl. Sikkerheden er i top. Alle skibe er godkendt af Søfartsstyrelsen og bliver ført af professionelle søfolk. Det gør dog ikke noget, hvis du også har lyst til at tage fat. For hver daglig etape byder på en kapsejlads, og så sætter vi helt bogstaveligt alle sejl til. Du kan selvfølgelig også vælge bare at lade kapsejlads være kapsejlads, læne dig tilbage og nyde den helt særlige hygge og fællesskab, der er på et gammelt sejlskib. Du kan sejle med og bo på skibet hele ugen, eller du kan også med at påmønstre en enkelt dag undervejs. Fyn Rundt for bevaringsværdige sejlskibe foregår altid i uge 30, og sejladsen slutter altid i Svendborg. Kontakt Maritimt Center for at melde dig til, og forbered dig på en oplevelse, du aldrig glemmer.